Kom ind. Find et sæde, mens der stadigvæk er ingen, der leder i. De sidste par gange, der har vi talt om bøjning i en bjælke. Og det har været nedbøjninger, det har været bøjningsstyrker, det har også været bøjning med langsgående normal kraft. Og det er selvfølgelig fordi, det er en af måderne, en bjælke kan gå i stykker på. Det er så beklageligvis ikke den eneste. Bjælkerne kan også få et forskydningsbrud. Og når de kan få et forskydningsbrud, jamen så er vi nødt til at finde ud af, hvordan regner vi på det. Og det er dagens hovedtitel. Der er forskydning, der er lidt forankring, og så er der også lige en lille bid om gennemlokning i plader. Og når vi kommer til det, så skal jeg forklare, hvorfor det også er forskydning. Og det er derfor, vi tager det nu. Og lyden virker okay hernede, op bagved. De nikker også. Så jeg kan høre det, og de kan høre det, så alt er ulykkeligt. Godt. Prøv at finde frem til forskydningsbanen. Jamen, så skal vi lige tale lidt om belastning og spænding, og hvordan regner bjælkerne. Og vi kigger lige på, hvordan kan sådan en forskydningsbrud se ud. Og det er selvfølgelig fordi, at når vi skal regne på det, så kunne det være meget rart at se, hvordan regner bjælken, hvordan går bjælken i stykker. Fordi det giver os nogle informationer til, hvorfor vi regner på det på den måde. Når vi så kommer til, vi skal regne på det, så har vi lidt af den sædvanlige klagesang. Altså betonen har en ulignet trykarbejdskurve, betonen revner i træk, vi har også armering i til at overføre sig. Ganske anderledes, det betyder, at hvis vi skulle regne på det med helt fin teori, tage det fuldt ulinjære, så var det tordende besværligt, så det gør vi ikke. Vi forenkler det lidt, og det er ved at indføre en generaliseret forskydningsbane. Når vi har gjort det, så er vi klar til at regne på det. Og ligesom med en bjælke i bøjning, jamen så starter vi med at sige, hvad kan bjælken klare? Hvis vi ikke har noget specielt forskydningsarmering i, hvad kan den klare, hvis vi kun har vores langsgående armering? Fordi det er klart, at bjælken kan bære noget. Okay, hvad gør vi så, hvis bjælken ikke kan bære nok? Ja, en mulighed var at lave den meget større. En anden mulighed var at lægge noget armering i til at ordne mod de forskydende kræfter. Det er sådan lidt af vores sædvanlige trick. Vi starter med at se, om ikke vi kan nøjes med betonen. Hvis ikke det er nok, så skal vi have noget armering i. Ja. Godt. Lad os nu starte med spændingerne i bjælkerne. Fordi hvis vi har en total urevnet bjælk, så er det forholdsvis simpelt. Så er det linjeelastisk teori. Og det betyder, at hvis vi har vores bjælke lagt op her, og vi har en eller anden jævn fordelt last på, så kan vi jo sagtens regne ud, hvordan varierer forskydningskraften. Vi kan sagtens regne ud, hvordan varierer det bøjende moment. Så kan vi finde spændingerne. Og det kan vi gøre i hvilken som helst punkt. Vi kan gøre det her. Eller vi kunne gøre det her i listen. Eller vi kunne gøre det et sted oppe i toppen. Regner vi de spændinger ud, så finder vi ud af, at hvis vi tog sådan en lille firkantet kasse her, så var der noget tryk eller træk på den ene led, tryk eller træk på den anden led, og så havde vi nogle forskydende spændinger. Hvis jeg drejer på den næsebil passende, så den, at jeg får orienteret mig efter hovedspændingsretningen, så er der kun tryk eller træk på den ene led, kun tryk eller træk på den anden led. Og hvorfor er jeg interesseret i det? Jo, fordi hvis jeg har tryk på den led, og jeg har træk på den led, så ved jeg, at så kommer revnerne vinkelret på trækspændingerne. Meget logisk. Hvad vil vi forvente ud fra det her? Jeg vil sige, ned bunden, der er ingen forskydning. Der har vi nogle hovedspændinger, der fører i lodret og vandret retning. Det vil vi have overalt.
på oversiden eller undersiden. Går vi ind midt i tværsnittet, hvis det er rent bøjning, og det er uregnet, så er spændingerne på bøjning 0, endeligt 0 del igen. Men vi har forstyrrende spændinger. Det vil sige, vi vil have en tag, der er forskellig fra 0, vi vil have en sigma x, der er lige med 0, så det der, det bliver uendeligt. Det vil svare til, at beta var lige med 45 grader. Det vil sige, denne omkring midten, der er hovedspændingsretningen drejet 45 grader. Godt. Hvad betyder det? Det betyder, når vi lægger, kigger på sådan et bøjende moment der. Der er noget med at sige, hvad kunne vi få af bøjende? Jamen, vi vil jo starte ned i bunden og køre lodret op. Det siger vores bygningsmekanik. Og det har vi sådan set også observeret. Kigger vi inde på midten, jamen der vil det være sådan, midt i tværsnittet omkring 0-linjen, der vil være tryk på den her led. Der vil være træk på den her led. Det vil sige, at revner der skulle sådan set køre rundt om 45 grader. Godt. I den her belastning på, har vi noget af lyden. Tak. Ja, okay. Beklager, han talte engelsk. Jeg får som regel kun tjekket mikrofonen herinde. Fordi det er den, jeg og I kan høre. Nu kan han også høre, hvad jeg siger. Tager vi så en bjælk her, og vi læser. Lægger last i bunden. De kan så være, de er selvfølgelig meget små i starten, og så vokser de bliver større. Men armeringen holder det sammen. Får vi en revne herinde, så er det straks sværere for det at holde sammen, fordi der er, hvis ikke vi har forskydningsarmering i, så er der ikke noget til at hænge det sammen på. Og derfor vil vi have en tendens til, at sådan nogle revner, de kører op, starter i bunden, kører lodret op, og så kører de på skrå. Og så her, der kører det måske hele vejen hen, og så har vi et brud. Det var sådan, vi ville forvente det, ud fra hvad vi kender til bygningsmekanikken. Lad os prøve at kigge på nogle billeder. Konstruktioner, der har fået forskydningsrevner. Typisk, hvis vi kigger her, jamen vi har nogle revne, der går på den her led, så drejer det sig hen der, det drejer sig lidt ned der. Her har vi noget, det er en bjælke med noget forspænding, altså noget, der trykker sammen på langs, derfor ligger revnet lidt mere ned. Tager vi en mere almindelig bjælke, belastet der, belastet med en enkelt kraft der og en der, jamen så har vi vores bøjningsrevner, der kører op der. Vi har bøjningsrevner, der kommer her og kører mere på skrå. Vi kan bedre se det herude. De kører op, og så drejer sig ind på skrå. Lidt, som vi har forestillet os her. Og det sidste billede, det var for det her vidunderlige forskydningsbrud, vi så. Hvor der var ikke noget at se. Før lige pludselig rammer vi det her brud, og i virkeligheden så har vi en bøjningsrevne, der kører op der, og så drejer den sig hen der. Så når den er kommet der, så prøver betonen febrilsk at køre trykket derfra og ned til vederlaget. Det er klart, den trykstrænger, den står og støtter fantastisk dårligt på den der smule beton. Betonen har selvfølgelig brug for at være i kontakt med armeringsstangen over et vist dyk, for at kunne overføre en stor kraft til armeringsstangen. Så vi kan altså kun få flydning i en langsgående armeringsstang, hvis den beton, der kommer ned og trykker på den i nærheden af vederlaget, den har fat i en passende langt stykke af stangen. Det kommer vi tilbage til. Men den her bjælke, det var ikke fordi, den ikke havde små bøjningsrevner herude. De var bare meget, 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 meget svære at se. Jeg tror, I kunne se det. Jeg var nede og kigge på forsøgsemnet, så jeg ved, de var der. Men det, der kunne udvikle sig, det var det her brud.
Og det er den type brud, vi ofte ser i bjælker uden for skydningsarmering. Det er altså også et brud, der kræver, at der skal være en vis afstand fra vederlag til understøtning, fordi vi skal bruge et stykke vej for at udvikle det brud. Havde vi sat understøtningen her, så har der ikke været plads til at udvikle sådan et brud. Så skulle vi have et eller andet med et brud, der løb ned her, siger vores logiske sans. Og jeg har faktisk lige et lille eksempel her. I kan se, der er vi simpelthen meget tæt på. Vi har en belastning der, og den er næsten. Den er lidt større end den effektive højde imellem vederlag og belastning. Og der får vi selvfølgelig en skrogreven, og vi får, at sådan udvikler brudet sig. Godt. Det var så sådan, som sådan nogle brud kan se ud. Og nu har jeg jo lidt varmet op med at sige, at det er svært at regne på. Så hvad gør vi? Ja, vi tænker lidt på i brud, i bøjning. Hvad var det, vi havde der? Brud og bøjning, der sagde vi, at vi havde en plastisk trykzone for oven. Det er den her skraveret. Nede i bunden, der havde vi noget trækarmering, som er i flydning, hvis det er normalt armeret. Ude for enden af bjælken, der er der jo nul spænding i armeringen. Inde på midten, der er vi nået op på en høj trækspænding. I trykzonen, ude for enden, der er nul spændinger. Inde på midten, der er vi nået op på trykstyrken. Det vil sige, hen igennem bjælken, der er ude fra enden af trykspændingen lige med nul, så vokser trykspændingen op til trykstyrken her, tilsvarende nede i armeringen, jamen det vokser fra en spænding på 0 ude ved enden af bjælken op til forhåbentlig flydespændingen i trækarmeringen. Vi kan jo kun have sådan en vækst i kraften i trykzonen. Vi kan kun have sådan en vækst i kraften i trækarmeringen, hvis vi kan overføre kræfter imellem dem. Og det er det eneste, vi skal bruge betonen i trækzonen til. Vi skal overføre kræfter imellem trækarmeringen og trykzone. Og derfor så tager vi, ligesom da vi kiggede på trykket heroppe, hvor vi sagde, kan vi ikke gøre det simpelt? Kan vi ikke fordele spændingerne plastisk? Så gør vi det samme i kroppen. På stykket imellem trækarmeringen og centrum af trykzonen, det er stykket Z, der fordeler vi forskydningsspændingerne fuldstændig jævnt og plastisk. Det vil sige, at den forskydningsspænding, vi får, er forskydningskraften divideret med armen der, den indre momentarm Z, divideret med bredden af bjælken. Og bemærk, det er den her bredde. Det er ikke den store flangebredde, fordi vi skal overføre kræfterne imellem her og der. Og der er det smalleste stykke, det er altså den smalle krop. Godt. Nu må vi sådan set bare finde ud af, okay, hvad kan tav så bære? Og det her, der er to approaches. Det ene er for det, hvor vi ikke har forskydningsarmering i, og det andet er det, hvor vi har forskydningsarmering i. Vi har meget svært med at udlede en teoretisk formel for bæreevnen, altså en betonbjælke uden forskydningsarmering. Så vi har valgt at lave en empirisk formel. Nogle af jer, der ved, hvad en empirisk formel er? Ja, godt. Det er, når du fremkommer med basmærkast. Rigtigt. Det svaret var, er, at det er en fuldt empirisk formel. Det er der, hvor man har samlet hundredvis eller tusindvis af forsøgsresultater sammen, og så får man computeren til at generere en formel. Og det kan være, at den bliver... Bæven er lige med 0,437 gange x plus 0,1734 gange y plus sæt ophøjet potens 0,317 plus 17. Og så står man bagefter og tænker på, hvad var den fysiske mening den der? Den var der ikke. Hvis vi kigger lidt mere fornuftigt på det, så tager vi og siger, at vi prøver at styre det lidt.
Vi kunne for eksempel sige med sådan noget her. Hvad tror vi en, der kunne påvirke bjergene? Bredden, yep. Højden, for eksempel negativ højde, yep. Betonens trykstyrke, ja, det ville være meget logisk at regne med, at betonens styrke kunne spille en rolle. Armeringens styrke, ja, måske armeringens styrke. Måske armeringsmængden, for den holder der sammen på bjælken. Måske afstanden. Hvad fanden er det? Undskyld. Dette var ikke et stykke kridt, det var et stykke sukker eller et stykke marmor. Hvis vi havde en stor dominerende last der, så ved vi godt, at hvis den der afstand A er for lille, så er der ikke plads til, at brudet kan udvikle sig. Og hvis der ikke er plads til, at brudet kan udvikle sig, så opstår det ikke, så må vi laste højere op, indtil der er noget andet, der går i stykker. Så A, og vi kunne sige i forhold til den effektive højde, måske det der forhold A over D kunne betyde noget. Og det er der, jeg vil konstatere, at det er der folk, der har været i gang med. Eurocode 2, de har været inde og sige, jamen, forskydningsbjergene, det er et eller andet proportional med bredden, gange effektiv højde, gange en tag, som afhænger af forskellige ting. En faktor K, bred. Den effektive højde indgår i millimeter, et bidrag med langsgående armeringsgrad og trykstyrke opløftet til en tredjedel. Og det skal være mindre end det der, og vi må højst regne med en armeringsgrad på 0,02. Ja, jeg vil sige, den er totalt empirisk. Den står i Eurocode 2 i lærebogen. Jeg vil lige... Jeg ved ikke, om jeg er interesseret i at se lige, hvordan man fandt den. Jeg tror, at godt jeg vil lige bruge 10 minutter på at forklare det. Fordi det forklarer meget godt, hvor meget eller hvor lidt tillid man skal have til empiriske formler. Godt. Det første var brudtypen, hvor vi siger, afstand, det er jo, at det kunne måske betyde noget. Hvad skal med? Jamen, det var det med højde, bredde, trykstyrke, flydestyrke, måske armeringsmængden. Så har jeg sagt noget med en størrelseseffekt. Sandheden er, at jo større betonevner man støber, jo sværere bliver betonen. Det er noget at gøre med, hvis I støbte en cylinder på 10 cm diameter, 20 cm høj, så er der en lille risiko for, at der er en stor defekt i. Hvis I støber en cylinder, der er 1 meter i diameter og 2 meter høj, så er sandsynligheden for, at der optræder en stor defekt i den, større. Derfor er der normalt en effekt med, at jo større emnerne er, jo mindre bliver trykstyrken. Det er normalt ikke noget, der bekymrer os. Men vi tager det med, og så samler vi en hel bunke data sammen. Og jeg var i den lykkelige situation, jeg fandt en rapport fra mine sektioner. Der var en flittig PhD-student, der havde samlet 410 forsøg sammen. Og så gået i gang med at analysere det. Og hvordan gør man det? Ja, man kan jo bare sætte computeren til det. Man kan også starte med at se, om ikke vi kunne komme lidt hen ad vejen med lidt sund fornuft. Forskydningsbæven, jamen hvis vi fordobler bredden af bjælken, så fordobler vi nok bæven. Hvis vi fordobler højden, jamen, så kunne det også godt være, at vi fordoblede bæven. Så vi tager eksperimentalt bæven, dividerer med det effektive areal, b gange d. Og så starter vi med at plotte det. Og vi plotter det mod den der afstand fra last til understøtning, divideret med effektiv højde. Plotter det mod det, og vi kan se, at der ser ud til at være en effekt, som forventet. Bæreevnen stiger ved, når lasten står meget tæt på. Så tager vi lige et øjeblik og udlader.
alle de data, der ligger hernede, fordi der er et eller andet mystisk. Og så er vi videre til næste. Og næste er, hvad kunne så betyde noget? Trykstyrken. Vi tager eksperimentelt. Trykstyrken, det er med et effektivt areal, og vi har undladt dem der, hvor A over D var under 3. Og så er vi plot, der vil se, at det virker sådan set okay. Jo større trykstyrken, jo større forskydningsbæven. Det vil vi forvente. Er det der en pæn korrelation? Der er to måder, man kan kigge på det på. Det ene er, at man siger, hvis jeg skød på noget med et haglgevær, hvordan ville hullerne være? Og det andet, det er den sådan lidt uvidenskabelige. Den anden er, at vi kigger på R i anden. Den er nede på 0,33. Det er ikke noget over hurra for. Men til synes, at det er med trykstyrken cirka potens 0,4. Okay. Nu vil vi prøve med armeringens flydestyrke. Igen. Vi lader Excel-fit noget ind her, og den erklærer så frisk og frejdet, at jo stærkere armering man har, jo sværere er forskydningsstyrken. Og der er vi siger som ingeniør, det tror vi ikke på. Og når vi kigger på de forsøg, vi har set, så ser vi, at det er sjældent, at trækarmeringen flyder. Så det havde nok ikke så stor betydning. Men det kunne være, at armeringen holdt det sammen. Så hvad med at kigge på armeringsareal, divideret med effektiv areal? Det prøver vi. Det er den her år. Så igen, så ser vi, at okay, har en positiv trend. Jo mere armering, der ligger i forhold til tværsnittet, jo højere bæven er der. Det passer os også nogenlunde. Den stiger med potens 0,34. Nu har vi fundet 1, 2, 3 ting, der betyder noget. Hvad gør vi så? Jamen nu prøver vi faktisk at slå. Jeg ved ikke, om det giver mening, men vi kunne tage og gange armeringsgraden sammen med trykstyrken. Vi er lidt uden for, hvad der giver fysisk mening nu. Men når vi gør det, siger plotter den der forhold på en funktion, der hedder trykstyrken, gange en langsgående armeringsgrad, så begynder det ligesom at... Så er det lige før, det ser pænt ud. Nu er vi oppe på en R i anden på 0,72. Det er stadigvæk ikke fremragende, men det er klasser bedre end 0,33. Og vi ser, at det vokser også med den i cirka potens 0,3051. Se, det er der, hvor man så siger, okay, vi prøver at gå videre. Vi prøver at sige, forskydningskraften lige med et eller andet B gange D gange det her forhold opløftet til potens 0,33. Det svarer til kubikroden. Det lyder pænere end 0,3051. Og der er alligevel så meget støj omkring linjen her, så det kan nok ikke gøre tingene meget værre. Og så er vi sådan set klar til lige at tjekke den med. Bemærk, nu har vi sagt, effektiv areal gange kubikroden er det her, og det er den, vi dividerer op i eksperimentelt for at finde et eller andet forhold, og vi kan se, det forhold, det falder med voksende højde, og det er muligvis meget logisk, fordi større emner har mindre styrker. Og kigger man i litteraturen, så kan man faktisk finde et udsagn for, hvordan det burde variere, som er den her værdi. Man kan sige, det passer sådan set meget godt. Ja, jeg vil måske ikke gå meget højere op end 2 i K-værdi, fordi jeg har så få data herude. Okay. Jamen, så går vi videre. Så tager vi højde for den der, og så kan vi begynde at plotte eksperimentel værdi mod den estimerede, og det er den her. Nu kan vi sige, hvor kom de 0,18 og de 100 fra? Jamen, jeg har lavet en curve fitting. Jeg har fundet ud af, at jeg skal gange det, jeg havde regnet ud med en eller anden faktor, og det vælger jeg at splitte op ved at stikke 100 ind her, og så have en anden faktor herude. Jeg kunne godt have sat begge to udenfor. Det her, det er det, der står i Eurocode 2 med den her begrænsning. Så har de været lidt forsigtige, Peter, fordi vi har ikke set noget belæg for, at man ikke kunne tage højde for armeringsgrader, altså forhold mellem langsgående armeringsareal og effektiv betonareal, som jamen, vi kunne godt have gået højere op. Men Eurocode 2 har sat den her begrænsning på,
Og nu har I set samlingen mellem vores data og hvad EuroCode 2 har fundet frem til. Vi kunne gå i trin videre, og så kunne vi sige, hvad var det, en EuroCode 2 har nævnt? Jamen, de har nævnt de her ting, som vi har taget højde for. Og det eneste, de sådan set ikke på nuværende tidspunkt havde taget højde for, det var så forsøgene fra de helt korte bjælker. Og der ser vi stadigvæk en stigning. Og vi har stadigvæk den stigning, fordi hvis den her last står tæt på vederlaget, så er der ikke plads til at udvikle det der brud. Og når vi ikke kan udvikle brud, så kommer der ikke, så kommer der en anden brud ved en højere last. Den her øgede styrke, den kan vi godt tillade os tage i regning. Der står noget om det i lærebogen. Vi kan reducere den forskydende grafiske optag, hvis lasten står mindre end 2,5 gange effektiv højde fra vederlaget. Men nu har I fået en lynhurtig gennemgang af, hvordan laver vi empiriske formler. Det her, det er faktisk, hvad der er foregået til EuroCode 2. Jeg fandt senere ud af, hvorfor jeg fik det til at passe så fandens godt. Det var fordi, det var de data, der var blevet brugt i EuroCode 2 sammenhæng. Det var en gammel professor på afdelingen, der havde brugt det, og så kunne jeg godt forstå, at tingene passede sammen. Med det her korte gennemgang, er vi så, føler vi os helt komfortable med empiriske formler generelt. Ah, der bliver rystet lidt på hovederne. Det er godt, det er godt. Det er den rigtige indstilling. Sandheden er, man kunne have lavet mange andre empiriske formler, der havde passet lige så godt. De ville have været lige så sikre at bruge. Problemet ved alle empiriske formler er, at hvis man går uden for det område, hvor man har set forsøgsresultater, så er man sgu ikke sikker på, at det passer. Nu er det ikke jeres problem, fordi det står i EuroCode 2. Men I skal også lige forstå fordele og ulemper ved det her. Så empiriske formler er fine, specielt når I står i normer, fordi så er I garanteret gennem sammenlignet med et hav af forsøg, der har siddet en hel bunke erfarne folk, som har tjekket, at det her går godt inden for de her grænser. Men så er det altså heller ikke bedre. Yep. Så det var faktisk, det var hvad vi gjorde, hvis der ikke var bøjler i. Kan vi nøjes med de styrker, vi får ud af det her? Jamen altså, det rigtige svar er, hvis I kan have fået til at holde, uden at lægge forskydningsarmering i, så gør det. Som regel, når vi arbejder med betonbjælker, så ender vi med at skulle lægge noget armering i. Som regel, hvis vi arbejder med betonplader, og plader er ofte det samme som bjælker, andet end at de er meget brede, jamen så er betonens styrke som regel nok. Altså det er det, plader har den bredde, der skal til for at lukke et hul. Bjælker har den bredde, der skal til for, at vi har plads til at lægge trækarmering ned i bunden. Derfor er der mindre beton at bruge til at overføre forskydningskræfter med, hvis det er bjælker, end hvis det er plader. Ja, godt. Se. Det var jo den første bid. Jeg tror, det er godt nok gået lidt hurtigt, men er der nogen spørgsmål på nuværende tidspunkt? Så tror jeg, at vi holder pause til 12:15.